Paw Patrol er klar til affyring. Sagde han affodring? Nej, jeg sagde affyring. Superkræfter! Er du klar til en pawsome film, der er så vild? Det er kun et hjerteløst uhyr, der tramper på en isbil! At den skal ses på den størst mulige skærm. For vild! Paw Patrol, superfilmen, kommer i biografen.